Jeg hedder Evi, og jeg er personlig træner og fysioterapeut. Jeg har været kunde eller klient her i snart et år nu for at få rettet mine tænder. Og det er jeg altså rigtig glad for. En af de ting, som jeg kunne mærke stor forskel på, efter jeg startede med at få rettet mine tænder, det var, at nu kan jeg endelig smile med tænderne på billederne. Og tidligere så kunne jeg se, at jeg undgik at smile med tænderne, men det gør jeg altså nu, fordi jeg føler, at nu kan jeg endelig vise frem mine tænder. Hele forløbet her har været super fint. Jeg bliver rigtig godt taget hånd om. Jeg føler, at jeg er med i hele processen. Jeg ved hele tiden, hvad der skal ske. Det viser mig hele tiden, hvor langt jeg er i processen. Og ja, det har været smertefrit. Det har været problemfrit. Det hele er så fint, så jeg kan varmt anbefale det. Så tusind tak for, at jeg fik mit smil tilbage, og for at jeg nu endelig tør at smile på mine billeder og videoer.